så har vi jo groupchatten her, som sender ud til Facebook, Skype og Campusnet. Det, der fascinerer mig mest ved kommunikationsteknologi, det er sådan set, hvor udbredt det er i dag, og hvor let tilgængeligt det er, og hvor smart det er. Det bliver bare hurtigere og hurtigere, og det ser ikke ud til at have sådan en begrænsning. Det er sindssygt fedt. Then we have this, the U-tron, that's the radio access part, and the UMTS core, which is basically just reusing what we know from GSM. Jeg synes, at IT er super spændende, og det involverer meget matematik og programmering, som jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Hvis man brugte en stop-and-wait-algoritme, jamen så ville vi få en ganske pæn udnyttelse på 98%. Det ville være ganske acceptabelt. Bacheloruddannelsen i IT og kommunikationsteknologi, den fokuserer på de teknologier, som vi i dag bruger, når vi behandler information og når vi transmitterer information. Den her algoritme kaldes for sliding window flow control. I fremtidens informationssamfund, der vil vi flytte endnu flere data, og vi har brug for endnu mere pålidelige netværk. Der kommer flere og flere brugere på internettet. Der kommer nye applikationer som streaming af for eksempel 3D-video. Og alt det kræver, at der er nogen, der kan udvikle nye applikationer, udvikle nye typer af netværk til at håndtere de her voldsomt store datamængder, vi skal overføre i fremtiden. Jeg arbitrerer mellem de pakker, der kommer internt fra den interne processor, microblazen, og så receiver-dataen. Vi snakker et sted mellem en halv og en hel gigabit. Jeg designer reprogrammerbare chips, og det involverer at programmere på en computer, og så laver man en proces, hvor man arbejder koden igennem, og til sidst så får man en lille fil ud, så man så kan programmere sin chip med og få den til at opføre sig forhåbentligvis som det, man har designet. Det er lidt ligesom at bygge med Lego-klodser. Man kan i virkeligheden lave tingene på mange forskellige måder. Man får lov til at eksperimentere lidt og lave tingene efter sit eget design. Det er jo sjovt. I dag har jeg haft maskine- og menneskeinteraktion. Det har været en meget fin dag. Stille og roligt. Det er sådan et snakkefag. Der er ikke så meget formler, man skal huske på. From an architectural point of view, this link here, called the IUR link, is important. Et af de fag, jeg har nu, det er mobilkommunikation. Der lærer man både, hvordan core-netværket virker, og access-netværket virker. Det er noget af det, jeg synes, der er allermest spændende. Hvor man lærer, hvordan pakkedata bliver sendt igennem luften, så du hurtigt kan downloade noget ned på din mobiltelefon. Og det er rigtig fedt. Også hvordan hele arkitekturen i et netværk er. Det sociale liv herude, det er meget godt. Jeg synes, der er mange ting, og det er ikke kun fester. Det er også nogle fagråd, man kan melde sig til, at der er meget forskelligt for de forskellige typer, der er herude. DTU er et super fedt sted at gå. Der er mulighed for at være social, der er mulighed for at fordybe sig i ting, og der er mulighed for at få en fremtid her på DTU. Noget af det, jeg godt kunne tænke mig at lave, når jeg bliver færdig, det er at indarbejde en virksomhed eller starte med eget firma. Og de idéer, man får, kan man hurtigt omsætte til praksis. Og det kunne fx være mobile applikationer, det kunne være mobilbanker, det kunne være sociale medier, det kunne være alarmsystemer. Og det er noget af det, jeg synes, der er fedt. Det vi skal gøre nu, det er så at kigge på, om sekvensdiagrammet, det er det, som hører med til use casen her. Det fedeste ved at være herude, det er også, at man føler, at man er en del af noget større, og man kan være med til at lave de fede ting i fremtiden.